Det er som at kravle på vandet. Vi er hernede i Aarhus Å, hvor vi sender folk ud i åen, fordi man kan gå tørfodet på vandet nu. Der er vældig gang i den jo, så det er jo også specielt jo, at man sådan kan vælte sig i vandet uden at blive våd. Det er ikke kun for børn, eller hvad? Nej, det er aldeles ikke kun for børn. Hvordan var det? Det var hårdt, men rigtig sjovt. Og det er godt.